Nu er Smokey altså gået af scenen, og mens festen den foregår her bag ved mig på pladsen, jamen så venter vi alle sammen på, at Christoffer han skal på scenen her om lidt. Hvad står I og venter på her? Christoffer! Bliver det fedt at se ham spille? Ja. Har I set ham spille før? Nej. Hvorfor er det, I står sådan og venter på ham? Er han en god sanger? Ja, helt vildt. Sådan der. Tak for det. Selvom jeg er en mand, så synes jeg, han er pisselækker. Jeg har oplevet ham 2 gange denne sommer. Det bliver en fest. Er I klar til Christoffer? Vi topper den. Er I helt klar til Christoffer? Nu står jeg her sammen med formanden for bestyrelsen, Søren. Og Søren, hvordan går Vesterhavs Rock her i år indtil videre? Det går rigtig godt. Jeg ved ikke, hvor mange gæster vi er på, men der er positiv stemning. Folk er glade, så det er dejligt. Nu er det jo 16. gang i træk, der bliver afholdt Vesterhavs Rock her. Hvordan kan sådan en koncert blive ved med at spille? Vi prøver hele tiden at udvikle os. Med nye barer og så videre, så folk de får en oplevelse, i stedet for at vi bare smider nogle telte op. Og så er det blevet en tradition, at folk tager til Vesterhavs Rock. Så det er fint. Og hvad med de musikere, der er her i år? Tror du også, det gør noget, at folk kommer og ser dem? Men det er klart. Altså, vi prøver at dække rimelig bredt. Smokey starter jo, og det er det lidt ældre publikum, der trækker til. Og så kommer Christoffer, som lige har været på. Vi kommer hele bredt rundt. Tak skal du have. Hvorfor er I til Vesterhavs Rock her i dag? Fordi det er mega fedt og sådan noget. Hvilke musikere har I hørt? Var han god? Ja. Og hvad så med senere i aften? Hvilke musikere er der, og hvad ser I frem til? Thomas Helmi. Ja, han er nok den næste. Ej, han er lort. Nej, ham vil vi godt til den næste. 90 er fest. Wow. Det bliver i hvert fald godt, tak skal I have. Ja. Jeg får lige at vide, at jeg skal huske at sætte min kæve på tredje bånd. Og i den forbindelse vil jeg også gerne lige bede om at give en stor hånd til min lydmand, som står dernede, som hedder David. Han får det til at lyde dejligt herovre. Give det. Det næste nummer her, som jeg gerne vil spille for jer, det hedder Go Find A Man. Is my favorite t-shirt out? Who the hell do you think you are?